Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 10 af min Wolfsburg Karriere Mode serie. Og vi skal altså bare fortsætte vores gudstime her. Vi kan se, at vi ligger rigtig, rigtig, rigtig godt i ligaen der. Ligger altså nummer 1 godt nok med en kamp i underskud, men stadigvæk rigtig, rigtig fin position, vi ligger i. Og vi kan altså se, vi skal starte op mod Mainz her i en kamp, hvor vi stiller os, ja, som normalt i nok næsten den bedste holdopstilling, vi kan i hvert fald. Selvfølgelig lige vores to centerbacks der er faktisk Klose og Knokke der, som ikke er vores normale, de to forsvarsspillere, vi normalt stiller med, men selvfølgelig de er stadig rigtig gode, så holdopstillingen er i hvert fald rigtig stærk. Så vi kan se, vi starter altså ud først med en chance der med Josef Poulsen, hvor det altså desværre ikke, vi fik ikke så meget af den, som vi havde håbet på. Og mere skal der faktisk ikke i første halvleg, så vi går så ind og laver nogle udskiftninger her. Først sætter vi Trash ind på venstre bakken der, og så sætter vi altså også Keita ind på venstre midt der i stedet for Schürrle, og så må vi se, hvad det fører til. Men der skete som sagt ikke særlig meget i første halvleg, så der kommer til gengæld lidt mere i anden halvleg her, vi kan først se. Det er altså Mainz, der får et hjørnespark her. Det skal Jarrett der altså ud at tage. Vi får ikke hættet bolden ordentligt væk der, og så er det altså, jeg tror, der var Luis Gustavo, der redder bolden inde på stregen der, og så får vi altså clearet bolden i sidste ende, heldigvis. Så bliver vi altså, kommer vi altså hen mod slutningen af kampen her, og vi satser altså fuldt offensivt med en 4-2-4 formation her, og vi sætter altså også Oishi op foran, og så skal der altså bare satses fuldt ud, for vi skal altså have fat i den sejr her. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi får sejr mod de her lidt mindre hold her, så vi satser så fuldt ud, og vi kan altså se Keita, der blev skiftet ind efter 45 minutter. Han skal altså gå ind her og faktisk afgøre hele kampen for os. Der scorer han altså til 1-0 til os hen mod slutningen af kampen. Efter 87 minutter er der altså spillet, og så kan vi altså se, at vi får et lidt heldigt mål der faktisk. Vi kan også se det på langsom gengivelse her. Bolden er ikke meget, den mangler for, at den ikke var inde der. Vi kan se den her med den nye målteknologi her. Bolden er altså inde, som I kan se her. Heldigvis for os, den slipper lige stregen, og så når den altså lige at gå ind. Så der er vi altså en smule heldige der, vi kan se på langsom gengivelse. Også bare med skuddet der. Den bliver altså rettet af. Og jeg tror i hvert fald, målmanden havde snuppet den, hvis den ikke er blevet rettet af. Så som sagt, lidt mål i dag i hvert fald, men sådan er det jo. Vi vinder altså kampen 1-0. En meget chancefattig kamp faktisk, men nevertheless, en 1-0, så jeg kan altid bruges til noget selvfølgelig. Rent bur, og vi vinder, så det er perfekt. Og vi kan se her, vores fans på stadion jubler altså også, støtter vores hold i medgang og modgang. Eller, altså, der er kun medgang næsten for os lige for tiden, men yes. Så skal vi altså i gang med internationale venskabskampe her. Det er vores debutkamp som spansk landstræner, og vi vinder altså 2-0 over Elfenbenskysten her. Vi simulerer bare kampene, fordi de betyder ikke så meget. Jordi Alba og Cesc Fabregas med de to kasser her. Og igen har vi en kamp mod Finland her, også på udbane igen. Og der vinder vi 2-0 igen på mål af Diego Costa og Santi Cazorla. Så det er fint nok, stille og roligt der, for debutsejr som spansk landstræner, selvfølgelig ikke så betydningsfuld kamp igen, but nevertheless, we'll take it i hvert fald. Så skal vi i gang med Champions League igen her mod Club Brugge, og det her, det kan altså blive en rigtig afgørende kamp. Hvis vi ikke får 3 point her, så ser det meget, meget sort ud for os i hvert fald, så bliver det nok kun Europa League, vi kan nå. Så vi skal selvfølgelig have 3 point i den her kamp her, og vi starter altså rigtig, rigtig godt ud her. Vi kan se, det er faktisk Bentner og Williams, der spiller 1-2 der, og så Williams med tidlige indlæg ind mod, Kruse, der hætter bolden i kassen der til 1-0 til os. Og vi får den lige langsom gengivelse her. Rigtig, rigtig godt indlæg, finder Kruse allerbærest i feltet, og den hætter altså den der rigtig flot ind til 1-0 til os. Vi fortsætter presset her, vi lægger altså højt presspil på. Her er det Schäfer, der går op på vores venstreback her, vinder bolden, lægger den der videre til Bender, og Bender kan altså score for anden Champions League kamp i træk, men målmanden er desværre på plads for dem der, og det står så stadig kun 1-0 til os. Vi vinder godt nok, de clearer faktisk bolden, vi vinder den igen på midten af banen der. Og så er der altså Schürrle, der dribler ind i banen, tager skuddet, men en rigtig, rigtig fin redning af deres målmand Bolat der. Så springer vi helt ind til 70. minut lige pludselig, der skete ikke så meget mere i første halvleg ellers. Og der er der altså Club Brugge, der angriber her. Det er Moinier, der spiller den videre til Vossen, og Vossen tager så skuddet ud fra, men Benaglio er selvfølgelig på plads med en rigtig, rigtig fin redning der. Så kender vi ham jo igen, vi kan se en langsom gengivelse der også. Benaglio, ja, solid som altid, redder selvfølgelig den der bold der. Klub Brugge får altså hjørnespark, og det er altså Former, der skal ud og tage den der. Smækker den der ind over til Vossen. Vi får altså bolden med Williams, der ikke får clearet bolden ordentligt overhovedet.
så er der altså Klub Brugge, der spiller rigtig, rigtig flot fodbold der. Vossen, der altså lige er ved at score, men igen. Hvor mange gange skal jeg sige det? Altså, Benaglio er bare på plads der. Rigtig, rigtig fint lavet af ham. Så laver vi lige nogle hurtige udskiftninger her. Vi kan se, at vi sætter OSC op. Op på angriberen der. Sætter Jung ind på venstrebakken også. Og hvem fik... Jeg fik ikke lige se den sidste, vi skiftede. Jo, vi skulle starte der. Sorry. Ja, på defensiv midtbane der. For at få lidt... for at få lidt mere stabilitet i defensiven også. Og på det efterfølgende hjørnspark er det altså også der kører kontra, efter at Benaglio griber bolden rigtig fint. Og så er det altså Uichi, vi lige har skiftet ind, der går op og mere eller mindre lukker kampen til 2-0 dertil. Også rigtig, rigtig godt lavet. Vi kan se det Kruse, der har scoret til 1-0. Han laver altså et assist her til Uichi, der altså stille og roligt sparker den der bold forbi Bolat, Klub Brugges målmand. Og den står altså 2-0 til. Også rigtig, rigtig fint resultat indtil videre. Men vi stopper ikke der, og det gør Klub Brugge heller ikke. De får altså lidt held i bolden med der. Det er Moinier, der har bolden. Lægger den der ind over. Vi får altså ikke clearet bolden ordentligt, men heldigvis er Benaglio på plads til at tage den der bold stille og roligt. Og så kan vi igen køre kontra. Klub Brugge, der selvfølgelig satser meget offensivt der. Det er altså Kruse, der laver nogle lækkerier her, sætter den videre til Uichi. Dribler godt ind i banen der, sætter samtlige forsvarsspillere af. Skal lige til at skyde, men han stopper altså op og lægger den der af til Kruse, der scorer sit andet mål i kampen. Kruse, der både laver det sidst og scorer to kasser. Rigtig, rigtig flot mål. Vi får lavet det også. I spiller en form for lang 1-2 i hvert fald, kan man sige. Og vi får den altså også lige langsomt genkvistet her. Uichi laver som sagt nogle lækkerier der. Vi har jo lige hurtigt en ball roll der. Stopper op og lægger den køl i dag til Kruse, der selvfølgelig sikkert sparker den der ind med det kolde højre ben. Vi får den altså der i langsom gengivelse også. Går lige igennem forsvarsspilleren og målmanden heldigvis for os. Og så slutter kampen altså 3-0 til os. Sådan en vigtig sejr vi får i Champions League her. Og nu ser det altså rigtig, rigtig godt ud. Hvis vi får en sejr i sidste kamp her mod Real Madrid, så går vi altså videre i gruppespil. Vi kan se, at vores fans er rigtig glade. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig godt resultat, vi får skaffet der. Og vi kan altså også se, der zoomet ind på Kruse her. Tre skud. To mål og et assist. Mere eller mindre, kan man sige, kampen spiller i hvert fald for os. Så det er jo det er selvfølgelig rigtig fint. Og så kan vi altså se her, spiller tilbage fra skade. Det er altså Ricardo Rodriguez, der er tilbage fra skade der. Villarinha, som der også var tilbage fra skade før. De to er altså med nu, og de begynder så langsomt at kan træne med igen nu. Så det ser også rigtig fint ud. Vi kan se, vi skal altså møde Augsburg i sidste kamp her. Og vi stiller selvfølgelig bare op i en rigtig, rigtig stærk holdopstilling. Det er altså Augsburg, der starter med at få en chance her. Spiller faktisk rigtig, rigtig godt igennem her. Her er det Alexander Eschwein. Løber ud på kanten der, sender den der over til One. Og jeg ved ikke, hvordan han formår at hætte den der over mål. Men det gør han altså. Og så kommer vi altså til noget rigtig, rigtig dumt for os. Jeg ved ikke, om I nåede at lægge mærke til det der, ellers får I i hvert fald en langsom gengivelse lige om lidt. Det er altså Kruse, der får rødt kort der, og jeg ved ikke, hvad fanden jeg lavede, men jeg trykkede bare et firkant, og Kruse han flækkede simpelthen forsvarsspiller bagfra. Så vores topscorer, han får simpelthen rødt kort, og altså ude i næste kamp, vi kan se, jeg ved ikke, hvad jeg prøvede på, men ja, det der gjorde jeg, og klokkeklart rødt kort selvfølgelig. Rigtig, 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 rigtig dumt lavet fra min side faktisk, men sådan er det. På en eller anden måde, er det alligevel en lille fordel for os, fordi på det efterfølgende frispark vinder vi faktisk bolden. Draxler, der lige dribler ind i banen her, lægger den der videre til Luis Gustavo, lige efter vi har fået en mand sendt ud. Så er det altså os, der går op og scorer til 1-0. Luis Gustavo med, er det hans første mål i den her sæson? Tror jeg faktisk i hvert fald, eller i hvert fald et af de første. Det er altså rigtig godt sparket ind med det kolde højre ben der. Stille og roligt ude ved stolpen der, og der er altså ikke noget mål, man kan gøre. Så laver vi en lille udskiftning her, vi kan se. Vi sætter altså Williams op på angriberpladsen der. Så sender vi Draxler ud på kanten, så vi skifter Villarinha ind, der kommer ind til sin første kamp for os efter hans skade. Og så får vi altså bare så har vi selvfølgelig bare en spiller, der mangler op på offensiv midt der. Så det er selvfølgelig rigtig fint, at Villarinha endelig er tilbage og kan begynde at få noget spilletid igen. Her er det så også, der scorer til 2-0 her. Josef Poulsen is back. Og det er altså faktisk Luis Gustavo, der også scorer til 1-0. Der ligger den af til Josef Poulsen der. Tror jeg i hvert fald, det var. Skal jeg lige have den langsomt gengivelse der. Vi kan se. Jeg ved ikke, om det var Luis Gustavo, eller om det var Williams. Jeg tror faktisk, det var Williams der. Men, nevertheless, vi scorer altså til 2-0. Så ja. Her er der så Augsburg, der prøver at komme ned.
at få en chance her. Det er faktisk rigtig, rigtig godt spillet det der. Men det igen, det er altså bare Benaglio, der står så fantastisk for at sende på det mål der. Redder alt, hvad der kommer imod ham. Og igen her er det Asvejen, der løber ud på kanten, så der er den der indover. Vi får altså ikke clearet bolden ordentligt i første omgang, heller ikke i anden omgang, og så er det altså tredje gang, er heller ikke lykkens gang, og så går den altså forbi med Bayers skud der. Augsburg, de fortsætter simpelthen. Vi kan faktisk ikke rigtig slippe af med presset her. Her er det altså Matthaus, der løber. Sender altså den der bold op på stolpen, men heldigvis for os går den altså ikke ind. Og så ender kampen altså 2-0 til os her. Så yes, det er jo rigtig, rigtig fint resultat, som vi kan se her. Og selvfølgelig godt, at Viarinha kommer ind og får lidt spilletid igen nu, hvor han er tilbage fra sin skade. Hvad hedder det? Ja, Ricardo Rodriguez, som sagt, også tilbage. Rigtig, rigtig dejligt at se, at han er med igen også. Så det begynder jo, som sagt, at ligne noget igen, fordi nu har vi de her spillere tilbage. Så der bliver lidt mere bredt i truppen, selvom vi selvfølgelig stadig mangler noget. Så yes, vi kan altså se, at vi skal møde Dortmund i næste kamp, og det bliver en rigtig, rigtig, rigtig svær kamp. Så det bliver selvfølgelig meget spændende at se, hvad det kan blive til. Men i den her episode er der altså ikke mere at komme efter, så yes, det var sådan set det. Så er der ikke rigtig andet at sige, end at tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.